Min anekdote er sådan set ret frisk, for jeg er ikke så gammel, så den må blive ny, og den er fra min kommende komedie, Alle for en, hvor jeg rigtig gerne vil arbejde sammen med den hollandsk-amerikanske skuespiller Rutger Hauer. Og jeg var sådan set lidt nervøs for sådan at blande en udenlandsk skuespiller ind i en dansk skuespillerstab, men jeg tænkte, første trin må ligesom være at lande ham og overhovedet få ham med på ideen. Så jeg håber lidt at ramme Rutger Hauer på en god dag, og efter lidt benarbejde, så sker det pludselig, jeg har ham i røret direkte, og jeg spørger ind til hans ved og vel, og han svarer, eller det er faktisk den første sætning, han siger til mig, det er: "Look, Rasmus, I'm on my way to a root canal, but fine, let's talk." Så det er mit cue, det er min åbning, det er mine 8 minutter. Og den skal godt nok koldt startes, tænker jeg. Så jeg smider simpelthen alle humørbomber, jeg overhovedet har på hylden. Og det lykkes sådan lige akkurat før bilen lander på parkeringspladsen foran tandlægen. Der afbryder Hauer ligesom min væg af lyd og siger: "Look, Rasmus, I read it, I get it. I'm pretty sure I know what you want to do. And you want me to come and kick it." Og jeg bliver lidt paf af den her meget, meget præcise opsummering, og gentager bare "kick it exactly" og lægger på. Så ja, nogle uger senere på sættet i Aarhus, der står jeg sådan lidt paf og skal lave første scene med Rutger Hauer, der spiller en kriminel kunstmæcen. Der er 40 statister, og det gør det hele sådan lidt... Ja, det giver sådan en kaos til en scene, når der er så mange folk. Så det hele går lidt stærkt. Rutger Hauer har jo ikke en jordisk chance for at vide, at dem han spiller over for, Charlotte Fig, Mille Dinesen, Jonathan Spang, Rasmus Bjerg, Søren Malling, alle de andre, at det faktisk er nogle af landets bedste skuespillere. Men vi går direkte i gang med en prøve, hvor Rutger Hauer spiller over for Kurt Ravn, der spiller sådan en bums ved navn Arno, som ikke kan engelsk. Og det vil sige, det var en scene, der selvsagt ville blive lidt fattig på dialog. Og det var faktisk også det, der gjorde den spændende. Og jeg havde virkelig glædet mig til at se de her to spille over for hinanden. Og vi går direkte i gang med prøverne, og allerede ved anden prøve, der går Rutger Hauer over og hiver mig til side og siger til mig, mens han peger på Kurt Ravn: "Who is that man?" Og det løb mig bare koldt ned ad ryggen, ikke? Fordi jeg tænker, vi er 18 minutter ind i første optag af med Rutger Hauer, og så går det allerede galt. Han peger igen og siger: "Who is that man?" Og jeg svarer sådan lidt paf: "It's Kurt Raven." Og jeg er ikke sikker på, at det er et navn, et alias, Kurt Ravn egentlig bruger, men jeg synes, det klingede meget godt. Og så kigger Rutger Hauer på mig og siger: "That man, he's got amazing timing, man." Og jeg skal ikke kunne sige, om det lige var den episode alene, eller hvad det var, der gjorde det, men der var i hvert fald en fantastisk stemning, og den her gensidige respekt resten af optagperioden, og alle fik ligesom lov til at komme til at byde ind med det, de var bedst til. Og et par uger senere, da optagperioden er færdig, kommer Rutger Hauer over, og alle skal ligesom sige farvel, og han kommer over og siger til mig: "See, Rasmus, I knew exactly where you wanted to go with this movie. And you know what I did?" Og jeg siger: "Nej, altså, yeah, I think so. I came, and I kicked it in the ass." Så ja, der er ingen grund til at holde sig fra at blande skuespillere på tværs af grænser i hvert fald. Og i Rutger Hauers tilfælde var han ovenikøbet en mand af sit ord. Glædelig jul.